Og her. Ja, sådan noget der. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Nej, du fortsætter bare, Simone. Du fortsætter bare. Ja, jeg synes faktisk, alle de kom tilbage i rigtig god form, så intensiteten den er høj i samtlige minutter, vi træner. Og det er jo kun med til at gøre os bedre, så der er fuld knald på. Det er vanvittigt hårdt, men det ved vi også godt. Det er forudsigeligt, at vi skal piskes lidt igennem. Det er sådan plejer det at være, men der er også lige blevet skruet lige lidt ekstra på det. Vi skal i ekstra god form, og det er fint, men det er ikke fordi, det er vanvittigt sjovt, når vi er midt i det. Vi vidste jo også godt, at det blev en hård opstart, hård og lang opstart. Så vi fik et godt program med hjem i ferien. Og problemet er, hvis man ikke laver det i ferien, så kommer man til at mærke det her. Så alle de har været gode til at gøre deres hjemmearbejde, og det kan vi også godt se nu. Det er en fornøjelse at træne med det. Sådan der. Men jeg synes, der er rigtig mange, der viser sig godt frem allerede i første uge, og nu her i anden uge også. Jeg synes, vores hurtige offensive spillere ser vildt skarpe ud. Jeg er blevet kørt lidt rundt af markedet et par gange, også i dag, en mod en. Sådan er det. Men det er kun dejligt, at der er mange, der ser skarpe ud og ser glade ud og glæder sig til, at vi skal spille, også selvom der er lang tid til, det sådan for alvor gælder.